Lyse frem, stolt på din krone, rundt om i hus og hjem, sangen skal tone. Nu på Luciadag, hilser vort vennelag, Sankta Lucia, Sankta Lucia. Ja, ja. Der blev vi jo igen. Så blev det Lucia-dag. Så det blev den 13. november, december for fucker. Og det er jo Lucia-dag. Ja. Så det vil sige, at vi har haft en Lucia-tog, og vi skal selvfølgelig smage på en øl. Det skal vi også. Og i dag, der var planen faktisk, at vi skulle have haft en konkurrence. Men i og med, at det er Lucia-dag, ja, så udskyder vi konkurrencen til i morgen. Så hvorfor? Jamen, fordi vi ikke har tid. Vil du være, lad være at kigge på den klok, den er, vi får. Hvad for en klok? Den der, ja, den der, ja, klok, den siger 1:11. 12, vi har i hvert fald et godt 6, ja, minutter, så, ja, kør på. Så er det, tænker du ikke bare, at vi skal have nissepigen ind? Ja, nissepigen. Nissepigen! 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 Og hvad har du med til os i dag, Eddie? Jeg kan ikke huske. Hvad fik du sidst? Kan jeg huske? Du skal lige have drukket, nej, den fra i går. Jo, det var Rosner! Den her, er det min? Ja, ja, for søren. Hvor er mit glas? Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg har ingen. Lige et øjeblik, vi kommer tilbage. Oha, oha. Jeg har med nissepigen. Ej, så tak for det. Der. Hold da op. Thank you, Al. Vi har styr på så let lige nu. Nå, men vi skal videre. Nu skal du se her. Vi har lige haft en mørk en til mad, og det der fed retter. Og det var, ja, godt. Så synes jeg, vi skal lige rense gane lidt her. Ja. Så tager vi noget lys. Ja. You know, lys og brug. Ja. Ja. Hvide øl. En belgisk inspireret hvid øl. Hvid øl, weissbier, wheat beer. Ja. Ja. Her har vi belgisk gær. Lidt bitter appelsinskal, lidt koriander. Igen koriander? Ja, det kan vi godt lide. Du er glad for koriander, hva'? Ja, det smager skidigt. Det er de færreste, ja, danskere, der kan lide det. Ja. Det bliver jeg nødt til at sige. Det er også noget mærkeligt noget, at vi ikke kan lide koriander, for det smager sgu meget godt. Ja, sådan. Det er jo ingen... Belgisk hvid! Nu renser vi igen med lidt frisk sommer, serveres koldt. Er vi klar? Skal vi kigge på? Vi kigger på den flot farve. Oha. Uklart, læg mærke til. Skål. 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 Her er fokus på gærmalt. Yes. Skål. Gærmalt. Ja. Det er jo faktisk rigtig mild i smagen. Men ved du hvad? Prøv lige at huske tilbage til den allerførste øl, I fik. Ja, det er faktisk meget. Ja, men jeg er rigtig glad for det. Så jeg er overbevist om, I er lidt glad for den her også. Ja, faktisk. Fordi jeg skulle lige til at sige, det minder jo også om noget, vi faktisk har smagt før. Ja. Lidt. Jeg vil faktisk sige, at jeg synes egentlig, at en godt kunne få til en kronglas. Ja, ja. Det er anderledes. Men det her med det spil med det belgiske gær og malt, det giver noget særligt, hvis man kan lide det. Det er ikke alle derude, der kan lide det. Belgisk øl, er det ikke også billigt? Nej. Belgisk øl er faktisk, belgere, de er meget kendt for et par ting, at lege med gær og malt. Ikke ret meget med humle at gøre. Okay. Og så promille. De har ingen problemer at lave altså, nogen kraftige og stærke øl. Jeg vil i hvert fald sige, at alle de øl, vi har ført nu, de er med promiller. Ja, det kan der ikke være nogen tvivl. Men den her, tænker jeg. Den her exogen. Den her på. Hallo, 6,2. 6,2. Og den er ikke engang reelt, så. Men alligevel, okay, så en rigtig lækkert fylde. Skål. Skål. Ja, men skål. Ja. Har du, hvad skete der med din skum? Ja, skummen forsvandt. Jamen, jeg har drukket det. Du har drukket skummet. Nå, men prøv at høre, det er jo ingen hemmelighed, at den 13. december i dag. Og det vil jo sige, det er advent søndag. Ja, shit igen. Så I ved jo... Der var vi ved at lulle. Så I ved jo godt, hvad det betyder. Det betyder én ting, gutter. Vi skal have den ramlæstet. Det betyder snaps.
snaps. Vi skal... Så imens du skænker snaps op... Jeg har kun tre snapsglas. Så lad os huske... Det vil sige, at jeg springer fra, eller hvad? Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Inden vi går til... Jeg tager for flasken. Ja, Emil? Emil? Jeg har en snapsglas. Emil? Her. Emil? Værsgo. Emil? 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 Vi skal lige huske ranglisten. Ja, så imens han skænker op... Ja, kan I give karakterer? Jeg synes faktisk, at han fortæller en 8'er. Den, den ligger på en 8'er på skalaen. Jeg kunne blive en 6. Ja. 8 herfra. Nej, det kan du godt, det kan du godt være 6. Bedre. 6. Det er jeg. Nej, ved du, der skal ikke syge klar. Du må ikke tvinge folk til at stemme. Jeg vil sige, at den er på en 6'er. 6'er? 8-8-6! Men skal den have en podieplads? Ja, det er podieplads. Jeg synes faktisk, at den overtager nu en anden plads. Nu bliver det lidt svært. Hvad skal så forsvinde derop? Du har Halloween i tredje plads. Du har God Jul i anden. Og Chili Triple God i jul første. Må ikke gå væk. Jeg synes faktisk, God at jul har må en ikke anden gå plads. Væk. Er vi ikke? Det var den første special ud. Er vi ikke? Så vi bytter den faktisk ud med den her på en anden det? Plads. Magnus. Ja, det gør vi. Det var da sindssygt. Så det vil sige, at den her... Så Manu, Julewin, Julewin røger ud. Pebernødder er død. Nej. Pebernødder. For helvede. Pebernødder ryger ud. Ej. Pebernødder. Død. Ramstein. Pebernødder. Gud, vi skal afslutte. Det var alt, hvad vi havde for dagens afsnit. Tak, vi ses i morgen. Det var den 13. december, og vi ses i morgen. Hvor den tager din snaps op. For satan. Skål. Skål. Vi ses derude. Vi ses. Hej, hej. Vi ses i Gearlanden. Ja. Hej, hej. Åh, for satan. Den gjorde du. Ja, åh.